Ja, vi har lavet spørgeskema om rygepolitik. Her har vi både lukket, åbnet og skala og regnordnet spørgsmål iblandt. Og vi har lavet 15 stykker af dem. Ja, som sagt så har vi lavet spørgeskema om rygepolitik, fordi at vi mener, at det var meget oplagt at lave den undersøgelse, fordi der er mange unge, der gør det. Så, ja. I vores problemformulering, der vil vi gerne undersøge, hvor mange studerende der ryger, og hvorfor de ryger. Vi går mere i dybden om, de kan stoppe med at ryge, og hvor lang tid de har røget, og i hvilke situationer de ryger. Udover det, så har vi også sammenlignet vores problemformulering med en sekundær kilde fra Danmarks Statistik, hvor man kan se tallene og lavet en lille nedgang henover. Ja. Ja, og så et af spørgsmålene, det er, om de ryger, hvor stort set dem, der har svaret, de ryger ikke, men der er også nogen, der ryger, hvor der er dage, de ikke ryger. Og så har vi stillet spørgsmål om ens venner, de ryger. Og her ser vi, at 40 ud af de 87 besvarelser, der er næsten ingen af deres venner, der ryger. Hvor at 28 de har svaret, at mange gør. Så det er sådan, det svinger lidt. Hvilken slags ryger man er, den afhænger lidt forskelligt. De fleste, de var slet ikke ryger. Men andre gange, så begynder de at ryge til fester. Og vi kommer mere i dybden af, hvorfor de ryger til festerne. Men det er i hvert fald 46%, der slet ikke ryger. Ja, og så hvorfor man ryger, der er nogen, der ryger på grund af deres venner. Og så er der nogle enkelte, der har nogle familieproblemer eller andre psykiske problemer. Men størstedelen, de synes, at det hænger godt sammen med alkohol, og det er hyggeligt. Og så er der en enkelt, der har svaret, at det er gruppepres, og så er der mange, der synes, det er sjovt. Og der er så et spørgsmål om folk, de gerne vil stoppe. Der er 18, der har sagt, at de ikke ønsker med at holde op med at ryge. Og så, hvis vi tæller dem sammen, så er der flere end de 18, der har sagt, at de gerne vil stoppe med at ryge. Sådan cirka 28%. Og hvor lang tid de har røget, nogen har ikke røget fast, men er festryger, det er cirka 3 år. Så er der andre, der har røget sådan cirka 5 år. Og sådan, ja, 5 år med fest og sådan noget. Ja. Ja, og størstedelen, der har svaret, det er kvinder. Der er 58, og så er der 25 mænd, der har svaret. Og så de årgange, som jeg har spurgt, det er første, anden og tredje G, og der er flest anden gear, og så lidt tredje gear, eller lidt første gear. Og alderen den cirka fra 16 år til 21 år, som har året. Ja, og så en konklusion på det hele. Vores problemformulering gik lidt ud på de der tykke skrifter, der står deroppe, men så ud fra de 87 besvarelser, der har vi så fundet ud af, at der er ikke særlig mange, der ryger. Og der er nogen, der ryger nogle dage, mens der er andre, der ryger dagligt. Ja, de vil stoppe med at ryge. Altså, der er flere, der gerne vil stoppe med at ryge, men de har meget svært ved det. Og mange de ryger på grund af hyggen med vennerne eller til festerne. Men dog er der sådan en faldende rygning, interesse for rygning blandt de studerende, og det er sådan første gear til tredje gear. Ja, og så de fleste, de har røget fra et halvt år til 5 år. Ja, sammenlignet med vores spørgeskema, sammenlignet med vores sekundære kilde, som var det inden for Statistikbanken, så ser vi også gerne, at der er flere, der gerne vil holde op med at ryge, og at nogle de allerede er stoppet. Og det ser vi også gerne ifølge med Statistikbanken, at salget det går nedad.